Vinderen af Rambuk 2008 i kategorien nye medier er Mindshare for Unilever Danmark med vækstkampagnen Bum Chicka Wawa. Hej! Du er fra Mindshare, så har jeg så en Rambuk til dig. Værsgo, tillykke med den. Stort tillykke til Mindshare og til Unilever. Hvad var det, I gjorde rigtigt med den her kampagne? Udover at det var sådan en velesekveret bred mediestrategi, så var det også noget med at møde forbrugerne, hvor de var, og på den måde, som forbrugerne bruger medie på. Det vil sige, gøre noget indhold tilgængeligt på de platforme, som vores målgruppe brugte. Altså, det forstår jeg ikke så godt. Jamen, så lad mig sige det på en anden måde. Omdrejningspunktet var 6. Ja. Og det er nok derfor, at vi vandt. Altså, det er der, vi har vores spidskompetence, kan man godt sige. Ja. Inden for det spændvidden mellem det lumre og så hardcore sex, det er der, hvor Mindshare er bedst. Det er faktisk der, hvor vi er. Hej!